Personen, du gerne vil have sex med, kan give samtykke uden at sige noget højt. Altså ifølge lovgivningen, eller? Det tror jeg ikke, man kan. Det tror jeg godt, man kan. Vi har haft den nye samtykkelov i 1,5 år nu. Det vil sige, det er voldtægt, hvis man ikke er enige om det. Men kan du også stadig blive i tvivl om, hvordan man gør det rigtigt? Kan du ikke fortælle helt konkret, hvordan giver man et samtykke til sex? Så kig med her. Vil I høre svaret? Ja. Det kan man godt. Det kan man godt. Loven kom i september 2020 og ændrede sex, så man ikke skal sige fra, men sige til. Men det er jo også mere end det. Formålet med den var at flytte lovgivningen om voldtægt, så der ikke længere skal være beviser for tvang eller vold, for at der er tale om en voldtægt, men at man derimod aktivt skal give samtykke til sex, for at være sikker på, at begge parter har lyst. Retssikkerheden er blevet forbedret så meget for voldtægtsoffre. Men her 1,5 år efter står mange af jer stadig med nogle spørgsmål til det med samtykke. Da vi lavede en undersøgelse blandt 1200 af jer, svarede over halvdelen, at de ikke ved nok om samtykkeloven. Lidt under hver tredje, at de ved nok. Og så er 16% i tvivl, om de ved nok. Så lad os tage et par dilemmaer med Jakob og Thea for at blive lidt klogere på det sammen. I skal underskrive en kontrakt, hvor begge parter samtykker til sex. Er det sandt eller falsk? Det er falsk. Man skal ikke skrive under på noget papir. Man skal spørge tydeligt, om den anden part vil have sex. Sandt eller falsk? Nu forstår jeg at spørge tydeligt, det følte jeg som et verbalt spørgsmål. Ja. Altså ifølge loven er jeg ret sikker på, at der står, at man skal have sådan et klart ja. Det er vel verbalt. Udsagnet er falsk. Man skal ikke spørge ordret, vil du have sex? Du kan for eksempel også sige, hvad har du lyst til, eller er det her rart, for at få et samtykke fra den, du er sammen med. Jeg ved, at man godt kan udtrykke det med kropssprog. Ja. Du kan give dit samtykke både ved ord og ved handlinger. På den måde, der føles godt for dig, kan du fortælle eller vise den anden, at du godt kan lide det, der sker. For at bede om et samtykke, kan du for eksempel spørge, ja, har du lyst, eller hvad har du lyst til? For at give et samtykke, kan du for eksempel sige, ja, eller det er dejligt, eller du kan tage initiativ ved for eksempel at kysse tilbage. Folks kropslige sprog, det bliver altid svært at tyde, når man selv har drukket, og når personen har drukket. Så jeg kan godt se, hvordan det bliver sådan en gråzone. Når der har været samtykke, gælder det resten af aftenen. Samtykket kan trækkes tilbage når som helst. Og hvis man synes, de her trin, det var okay, men jeg vil faktisk ikke være med til det næste, så skal man også have lov til at sige, ej, det vil jeg faktisk ikke. Et er jo, hvordan loven påvirker det, vi siger og gør i sengen, men hvordan har den så påvirket sager om voldtægt? I 2021 steg antallet af sigtelser for voldtægt, og antallet af tiltaler er mere end fordoblet siden den nye lov kom. Men det er stadig for tidligt at konkludere noget endeligt om lovens effekt på antallet af domme i Danmark, siger flere. For mange af de sager er ikke afsluttet endnu. Ser vi på domme i andre lande, har der i England været færre domme, siden de fik en samtykkelov, mens man i Sverige har oplevet en stor stigning i dommen. Jeg tror, man skal være opmærksom, og jeg tror, det handler om at skabe trygge rammer, fordi det er jo meget intimt. Altså sex, det er jo intimt mellem to mennesker. Klar.